Hvad så der, og velkommen til mig og min akvarieverden. I den her video her, der får jeg nogle krebs til det akvarie her. Jeg ved ikke helt om det er flødekrebs eller blåkrebs, det står sådan lidt imellem. Men smid gerne dit bud på hvad det er nede i kommentaren. Jeg tror selv det er marmorkrebs. Så det er også det jeg går ud fra i videoen her. Men jeg kan se at stadigvæk 11%, at det kun er 11% af jer der ser min video som subscriber. Som I kan se her. Så skal vi ikke se, om vi kan få de sidste 89% til også at subscribe. Eller bare lidt flere. Så hvis du ikke har subscribet endnu, så subscribe meget gerne. Det vil hjælpe mig meget. Det eneste, det kræver, det er, at du går ned og lige klikker subscribe eller abonnere. Det er helt gratis, og det hjælper mig meget. Så tak, hvis du har gjort det. Tusind tak. Men ja, jeg får jo de her krebs her. Og jeg tænker, skal vi ikke bare komme til videoen så? Husk at subscribe. Tak. Ses. Så er jeg kommet hjem med de her krebser, som I kan se her. Dem der skal opgå i det her akvarie her. Det her 94 liters akvarie her. Så jeg tænker bare, at vi begynder at tilvende dem, som vi har gjort før. Så ja, jeg vil begynde med det nu. Så er de blevet tilvendt, og I kan se her, at spanden den er. Den er fyldt nu også. Så jeg tænker bare, at jeg sætter dem op i nu. Så fik jeg den første. Og så den næste. Så fik jeg også den næste. Men den kommer også bare ved. Sådan der. Jeg kan lige prøve at se dem her. Jeg ved ikke, jeg kan se dem nu. Den ene. Så her. Den anden går herind. Som man kan se, jeg skal lige finde rundt og finde deres pladser selvfølgelig der. Men derefter så skulle det gerne gå fint. Jeg tænker bare, at jeg kommer tilbage senere, når det er sådan, at de lige har vendt sig lidt mere til akvarie. Så. Ses. I kan se her nu. Nu er det 3 dage siden, at de kom i. Jeg ser den ene har fundet lidt et hjemagtigt herinde i det væltede slot. Og den anden, den går sådan og holder sig lidt her bagved. Som I kan se her. Det jeg fodrer dem her med, det er sådan nogle mallepiller her. Og sådan nogle normale mallepiller her, som jeg lige knækker over. Det er det foder, de får. Og ellers så var der jo sådan en lille magtkamp i starten. Men ikke noget, der udviklede sig så rigtigt. Jeg tænker, at det her, det kan tage en klo. Han har kun en af dem her. Som I kan se her. En. Og to. Hvor anden han har. Hun har måske to på begge. Så det her, det er Kaptajn Klo. Den her, den synes jeg, I skal navngive. Så smid gerne et bud ned i kommentaren på et navn, som I synes, den skal hedde. Og så ser I så i en af de andre videoer, hvad navn så kommer til at blive.
Ja, altså, det er ikke sådan, de kræver ikke sådan noget specielt rigtigt, de her krebser. De går i normal, ja, normal stuetemperatur. Jeg har ikke, jeg har varmeløbet i, men det er ikke tændt. Det har jeg ikke rigtig nogen af mine akvarier ude over diskus. Så ja, de går i normal stuetemperatur. Ikke rigtig nogen specielle krav til vandværdi eller noget sådan. Lidt foder så, og så skulle de vist gerne være godt kørende. Så skulle de vist også yngle som rotter i hvert fald, hvis det er sådan. At jeg tror det er marmorkrebs, men jeg er ikke 100% sikker. Hvis det er det, så yngle de, så skulle de yngle en del. Altså yngle helt vildt nærmest, hvis bare man gennem noget mad. Så ja, og marmorkrebs er så det eneste faktisk. Eller det eneste dyr, som kan befrugte sig selv. Så man behøver faktisk kun en marmorkrebs, og de alle sammen hunder. Så går den med sådan æggene her om bagved, når der er. De har desværre ikke æg endnu eller noget. Ja, fun fact. Alle sammen er hunder. Så er det så godt nok også en invasiv art i Danmark. Hvilket jo betyder, at den art i naturen, som man helst ikke ønsker at have ude i naturen. Så derfor er det vigtigt, at hvis man har nogle akvariefisk eller noget generelt bare, at man ikke lukker dem ud i naturen. Det må man aldrig gøre. Heller ikke akvarieplanter eller noget som helst. Men ja, I kan se, det går godt med dem jo. Jeg har fundet sig til rette. Her og her. Men ellers så går det fint i de her akvarier her. Som I kan se her. Så går det fint. Der er ikke så mange fisk her i. Så der. Der er 3-4 fisk eller sådan noget. Så det er ikke fordi, der er sådan specielt mange. Eller noget. Ja, man skal også lidt passe på med krebs. At det er, at de godt kan finde på lidt at tage fisken også. Det har jeg heldigvis ikke oplevet endnu. Tak fordi du så med i den her video her. Hvor jeg får de her krebs til det akvarie her. Hvis du har nogle idéer eller noget til en kommende video, så smid det meget gerne ned i kommentaren. Eller så giv mig meget gerne et like og subscribe. Ses!